Hej, velkommen til den første tutorial om, hvordan man laver en spilhjemmeside. Første man skal, det er Windows. Og så skal man trykke herop. Så run dangle. Derfor kan det nu udtages. Vi kan lige starte med at lægge farve på. Har jeg alligevel haft. Du kan se, hvis jeg trykker på den øverste der. Sådan. Så er der nogle farver, jeg kan vælge imellem til der hvor vores overskrift skal være. Men jeg vælger ikke nogen af de her farver endnu. Så jeg trykker lige på nu. File effects. Og så jeg tager bare lyserød. Og inden vi går videre, ikke lysegrøn og rød. Og så kan man vælge mellem de her designs. Jeg tager den her. Og hernede, hvis du siger flueben til den, så kan du lave en ramme, og det viser jeg lige på dig. Så vælger vi en farve, men du kan gå ned i more colors, og så kan du tage en farve, vi tager bare og så scroller man op og ned her. Så er den rigtig mørk. Og så siger man 5 pixels, det er sådan man kan se. Og så kan man så se så. Men jeg gider ikke at have den der ramme. Så jeg slår bare det der flueben væk igen. Så går jeg herop. Og så sådan. Og så skal vi lukke. Og så det næste vi skal gøre, det er at vælge en baggrund. Så trykker vi lige væk fra den her. Og så vælger jeg sort. Nu har jeg lukket den. Og så skal vi have der, hvor teksten den skal være på. Så tager vi den øverste. Venlig. Det er måske ikke det der. Og hvis du skal lukke op, som jeg lige blev nødt til her, så gør man der, hvor der står udluk. Luk. Og en ting vi mere skal gøre, som jeg har glemt, der lige her, lige ude ved det sorte, og så lige herhen, eller jeg viser det lige.
Så skal vi trykke her. Så kommer vi her. Så skal du trykke der. Og når du har gjort det, skal du trykke center her. Det er sådan, at hjemmesiden den bliver midt. Altså hvis du går ind på internettet og tester det lige nu, så vil den være mere over til venstre side, end den vil være sådan over i venstre side, mener jeg. Kan I helt huske det her? Ser det godt? Og så tager vi sådan der, og så hov. Så siger vi, dobbeltklikker vi lige på den. Så siger vi hvid. Og så er den blevet hvid der. Så skal vi se. Og så skal vi ned i layer. Nej. Her. Layer. Og så send to all back. Så kan vi se den der kant der. Igen. Fordi sådan, og så den længere ned, og så slutter vi den af. Så lukker vi hjemmesiden af her. Og så luk. Sådan. Og så skal vi have den der hedder Round Dangle. Sætter vi den sådan, den passer. Nu glemmer jeg at sætte den op. Og den skal lige have den til at passe igen. Så trækker vi den lang. Så vi om den passer. Så vælger vi allerførst lige den anden farve. Der vil jeg kun lige grænsen. Det må jeg selvfølgelig selv bestemme. Og så siger vi layer. Send to all back igen. Så. Og så luk. Og så stadig viser jeg i den her tutorial, det er, hvordan man sætter teksten. Det er ikke den her. Dobbeltklikker vi. Ja, sådan der står, at man skal. Så har jeg bare ved den der type tekst, og så 48. Så skriver jeg lige, skal jeg skrive test. Test. Ja. Jo. Test. .com.
så kan vi den forkerte, så kan vi vælge tekst. Vi har afmærket det bagefter, altså. Så bliver det rødt, men vi gider ikke have rødt. Så vi afmærker det igen. Så jeg tager orange. Sådan. Så vi kan rette den i den anden sektion. Vi ses næste gang.